Hej, jeg hedder Ana, og det her er afsnit 3 af Billedet. Min far han var så ond og sendte mig på landet i ferien. Jeg havde så meget glæde mig til at være sammen med mine veninder og bruge tid på dem. Men han var så ond og sendte mig på landet. Jeg er lige kommet hen, og jeg skal til at hen til dem. Jeg gider det bare egentlig ikke. Men jeg bliver bare nødt til det. Helt seriøst. Det er helt utroligt, der er så beskidt og klamt her. Ej, se, der står en kæmpe ko. What the fuck, deres hus er lavet af træ. Prøv lige, der er skåret til en ting, hvis de bare brændte ned. Altså sådan lige, oh my god. Oh my god, hvor bor min faster? Hej, undskyld, ved du, hvor familien Braveland bor? Ja, hvis du går ned af der, så skal du bare dreje til højre. Okay. Oh my god, de hjælper overhovedet ikke. Hej, undskyld mig, ved du, hvor Braveland-familien bor? Ja, det er mig, der er din faster. Er der Ana? Ja. Hej, vi har glædet os sådan til, du kommer. Din kusine Emma, hun er nede i stallen. Okay. Hvorfor har I så mange ræve her? Jeg elsker ræve. Jeg finder dem i naturen. Og så adopterer jeg dem. Okay. Kunne du tænke dig at få en med hjem fra byen? Nej, tak. Er du sikker? Ja. Nå, men jeg glæder mig i hvert fald til, du kommer. Din kusine, hun er nede i stallen. Du kan bare gå ned til hende. Nej, tak. Du kan også hjælpe med at passe rævene. Okay, jeg tror bare, jeg går ned i stallen. Vi ses senere. Shit, hun er underlig. Hej, har du set en ved navn Emma? Det er min kusine. Hun kan godt lide heste. Ja, hun er lige derovre ved stallen. Det er hende med det sorte hår. Okay, tak. Hej, er der Emma? Ja, hej. Er du Ana? Ja, det er jeg. Jeg glæder mig så meget til, at du kommer. Det er godt nok lang tid siden, vi har set hinanden. Ja. Det er nok også en grund til. Tag det noget? Nå, ikke noget, nej. Jeg har tænkt mig, at du skulle prøve der at ride. Nej, tak. Hvorfor kom du til stallen? Eller skulle hjælpe din mor med sådan nogle ræve? Det havde jeg ikke lyst til. Nå, men altså, så kan du ikke komme ind og shoppe. Hvad mener du med ikke at komme ind og shoppe? Altså, vi har ikke nogen bil hjemme hos os. Hvad? Ja, så hvis du lærer at ride, så kan du ride ind til byen. Fint. Så lærer mig da at ride for Søren. Inden du går hen til hende, skal du lige hurtigt have en ridehjelm på. Du ser rigtig godt ud med ridehjelm. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør. Nå, men hun står lige her, det er hende, den sorte. Hun er rigtig rolig og sådan. Du skal bare ikke løbe og pludselig bevæge sig, så flipper hun lidt ud. Men ellers så tror jeg, I passer rigtig godt sammen. Jeg har sat hende op for dig, så skal du bare venstre benen, og så skal du bare hurtigt svinge dig op. Okay, så jeg gør det bare lige hurtigt, ikke? Ja, det er helt super. Okay. Wow, jeg gjorde det. Okay, jeg tænker, at du bare skal lære skridt i dag, men for at få hende frem, så skal du bare lige trykke lidt til hende, og så sige... Sådan der, du gjorde det, Ana. Okay, jeg tænker, at du bare lige skal skridt i dag, så du kan lære hende at kende, og sådan bare lige tage det stille og roligt. Og så i morgen kan du prøve at sælge sig den op, så kan du prøve at skridte lidt længere, måske ude på tur. Og så efter tiden, så kan du begynde at trave og gøre det pære, og så kan du efter hurtigt, rigtig, rigtig hurtigt allerede begynde at tage ned til byen og shoppe og alt det der med hende. Okay, men behøver jeg lære sig op? Ja, hvis nu jeg en dag ikke kan hjælpe dig. Nu hun sælger af, du kan prøve at give hende et æble, hvis du vil, men du skal bare huske at have helt flad hånd. Hun kan bedre lide dig, hvis ikke hun giver æble, for så har du sådan... Givet hende lidt sukker sådan. Super, Ana. Det gør du rigtig flot. Ej, det var jo ikke så svært. Nej, overhovedet ikke vel. Nå, det var det, du skulle have lært for i dag. Nå, vil du så med hjem? Nej, jeg skal være lidt længere nede i stallen, da jeg stadig skal med at lave. Okay, nå, jeg tager hjem nu. Hej!